syv tommer søvn. Din nysgerrige lille... Thank you.
Rose. Godmorgen, Sovetryen. Rose, der er noget, jeg har tænkt på. Vil du være min... Du kan da aldrig være drømt i nat. Det var en fantastisk drøm. Alle mine bekymringer var væk. Jeg kunne gøre lige hvad jeg ville. Det var den bedste drøm nogensinde.